starte med at snakke om de billeder, vi jo tog her for nogle uger siden. Ja. What's the story? Der var jo ikke nogen historie. Så det var jo bare sådan lidt planlagt. Det var det, man kalder improv. Ja, lidt, ikke? Jo. Men jeg synes, det var lidt en hyldest til Desperate Housewives. Det var det jo lidt. Ja, lidt var det, ikke? Ja, jeg er jo helt med Desperate Housewives. Så. Ja, det er selvfølgelig. Så ja, men altså, det var, ja. Så jeg ved ikke rigtig, hvad man skal sådan, få ud af det. Man kan jo bare ligesom danne sig indtryk på billederne og sådan danne sig nogle historier, hvad man ser. Ja. Og så kan man ligesom sige, det har jeg prøvet, eller det kunne jeg godt tænke mig at prøve, ja, eller man kan sige, ah, okay, vildt nu. Det kunne jeg aldrig finde ud. Altså, hvad ved jeg? Altså, man kan, nogen har været der, nogen har ikke, altså, så kan man jo sådan. Ja, fordi vi snakker lidt om det der med, at du har fået nogle lidt husmortendenser, men du er stadig kæres. Ja, det er det. Agtigt. Ja. Så du er Gabrielle for en dag? Det var jeg. Eller? Ja. Et eller andet. Ja, det var jeg jo lidt. Nu er du sådan mere af den. Ja. Ja. Er du ligesom dig? Nej. Hvad hedder Kira? Jeg vil lige starte med, fordi jeg har jo, som jeg snakkede om lidt tidligere, når jeg har fortalt om dig til nogen, som ikke er sådan helt sikker på, hvem du er. Det er jo selvfølgelig, hvis de er meget unge, fordi du er... Lidt af en generation. Vi er jo ved at have fat i den generation. Ja, lige præcis. Vi er jo ved at være deroppe, dig og mig. Ja. Hvad er det så? Hvis man skal sige, ligesom vi er sådan, Michael Laudrup, han er fodboldspiller og så videre. Hvad er du så? Det ved jeg ikke, altså. Jeg var jo engang stripper, og det... Jeg vil sige, jeg nok byttede den rolle lidt ud med en del. Sådan dyrevelfærd. Jeg får mange henvendelser i forhold til det. Okay. Fra unge og fra ældre. Altså fordi jeg sidder i bestyrelsen til dyreværnsorganisationen og laver meget frivilligt arbejde. Okay. Og jeg arbejder for bedre dyrevelfærd. Sådan på en lidt sådan på et dybere plan. Altså det er ikke noget, der skraber over, for jeg bruger ikke meget tid på det. Okay. Tid. Er det så frivilligt arbejde, eller er det? Det er frivilligt. Der er ikke noget lønligt. 100% frivilligt? 100% frivilligt. Okay. Men jeg sidder i bestyrelse, og jeg har meget kontakt til folk, der har oplever misrygt af dyr, eller gerne anmelde nogle sager, eller har nogle spørgsmål, eller... Okay. Så det kan jeg mærke, det billede er vendt lidt, og det synes jeg er rigtig positivt. Og så... Så folk har fandt noget mere, som... Ja, altså jeg ved ikke, om piger sådan udevaret, de kan nok ikke huske så meget på tæskehold, hvis de er unge. Nej, men kan drengen, du spørge, hvad er det? Men drengene søger på nettet, så de er jo ligeglade, ja, altså de er jo... Var det sådan noget 97, 98, ja, 96. 96, det var helt sikkert. Ja. Det er lige ved 12 år siden. Ja. Nej, det er det ikke. Er det? Gud, jo, det er sådan. Jo, det er. Ja, det er meget godt. Hold da op. Og du har 2000 stedet 10 år. Ja. Men det er, man alle ved, hvem du er, på nær de helt unge. Ja, det er den generation, der er tabt. Der vil man nok altid tænke, altså i min generation tænke sådan, om hun er sådan en babe, du ved, et eller andet danser, fordi nu ved jeg, hvad jeg mener. Til USA og det ene eller andet, det går der altid. Og så tænker jeg også for retningskvinde. Du er din kirkes.com, og du har taget turen til USA. Eller. Mm. Du virker som om, du har styr på dine ting, og du har været meget aktiv. Jeg er skidt. Jeg er skidt. Nej, men du er ikke inaktiv. Du er mere proaktiv og har en masse projekter osv. Som jeg opfatter det i hvert fald. Men i den forbindelse, kan du så huske, hvornår du blev kendt? Var der et tidspunkt, hvor du følte, at nu føler jeg, at jeg er blevet kendt. Nu er jeg en kendis, som man siger i Danmark. Mm-hmm. Kan du huske det? Det er jo som regel, at pressen interesserer sig, hvad en selv det, jeg ringer. Altså, du bliver ved, og man tænker, okay, nu har jeg ikke været på i lang tid, og så bliver ved med at ringe. Altså, så har du bidt dig fast på den måde. Eller det bliver så fast i dig, altså det. Altså, når du ikke har gjort noget spændende, og det er det, du ringer. Ja, så må du jo ikke sige, at nogen gider at læse det jo. Ja. Det ved jeg ikke, for det kan man forvente, hvad man mener med kendt. Fordi nogen jo mene, at når man så skriver en bog, jamen altså, og det er sådan lidt en memoir eller biografi, så er det interessant nok i mediebilledet til at kunne udgive den slags. Men så er det fordi, du har nået til mange mennesker. I hvert fald nok til, hvad mener man at sælge en bog, ikke? Men var der et tidspunkt, hvor du følte, at folk kunne begynde at genkende dig på gaden? Jamen det er jo der, hvor det med bogen, det er for nogen af sådan. Og så er der andre, der tænker, okay, der er så var med i... Altså stripperhåndspiger og tæskehold var jo ret sine. Det var sine før. Nå, ja. Sådan, den blev jo. Ja, altså sådan kendismæssigt. Men det var ikke noget, der ligger så meget mærke til. Altså andre ligger mærke til det. Der var ikke en morgen, der vågnede og tænkte, nu er jeg blevet kendt. Fuck, hvad gør jeg nu? Nej. Men altså ikke andet end, at du selvfølgelig får nogle andre jobs, nogle flere jobs og sådan, men det er ikke noget, jeg sådan... Mm.